Hvad tog du dem på? Åh, flot, flot. Ja. Det er en fin fisk der. Skal jeg gå ned et sted ved en kant, eller hvad? Ja. Jamen, så skal jeg gå ned og hjælpe dig. Vil du have med hjælp? Hvor nu er ikke mit målebånd med. Ej. Par 80, tror du, ikke? Ja. Ja, det er den der. Hvordan tog den fang? Ude midt i, eller over på den anden side, eller hvad? Ja, ude midt i. Ja.
spacere til, ikke også? Har du selv din tank med? Nå. Hva? Hæng lige på et øjeblik, mand.